Hvad med dig? Og du har også hørt rygter om bagsting, som også hedder stikkestik. Det er en af stregteknikkerne i broderi, og det er et ret lækkert stik at brodere. Hvis du godt kunne tænke dig at lære, hvordan man gør, og vide, hvad forskellen er på bagsting og stikkestik, så er du havnet helt rigtigt sted. Kom med indenfor. Bagstingene kan syes helt alene, ligesom på bunden af den her lille top, jeg har lavet, hvor de er syet med bitte små sting hele vejen rundt langs kanten i et snørklet firkantet mønster. Her har vi det samme mønster, broderet hvidt på hvidt med 2 tråde amagergarn og med en lille smule længere sting denne her gang. På det her lille kunstværk, der har jeg broderet bogstaver med bagsting. Og det er de rigtig gode til. Det bliver sådan en lille smule kantet, ligesom digitalurs bogstaverne, men stadig meget fine. Bagstingene kan også bruges i kombination med en masse andre sting. Og her på denne her lange orm, der har jeg brugt dem som omrids på ormen, hvor de andre sting så ligger som fyld. Og så ligger de her i baggrunden, som de små spøgelsesmadikker, der snor sig i baggrunden. Bagstingene kan også bruges helt for sig selv, som på det her billede, hvor jeg har lavet alle omridsene og alt fylden med bagsting, som ligger i små snørklede mønstre i forskellige farver, og jeg har broderet det med amagergarn. Bagstingene kan også bruges til at lave broderiballade, som de her ganske ulovligt broderede orme, som jeg lavede på IC3-togene for nogle år tilbage. Her er stinget rigtig godt at bruge, fordi man ikke kan komme om på bagsiden af stoffet. Bagstingene kan broderes med en hvilken som helst type materiale. Til denne her prøve, der bruger jeg amagergarn og en helt almindelig bussemandsknude, når jeg starter. Bagstinget har altid arbejdsretning oppefra og ned, så det vil sige, at vi stikker op i vores streg her, trækker igennem, og så tager man sit første sting ned, og så samme stinglængde frem, sådan der. Og så skal vi begynde at lave bagsting, så vi går tilbage ned, hvor vi kom fra, og så hopper vi 2 stinglængder på bagsiden og trækker op. Og man laver stinget i et hug, så stik op og ned i samme bevægelse. Den variation, jeg laver her, den kaldes også for stikkesting, men mange kender den som bagsting. Stinget kan syes i en hvilken som helst stinglængde, man har lyst til. Alt efter, hvad det skal kunne, og hvilket udseende man gerne vil have, det skal have, så vælger man helt selv. Når man er færdig, så stikker man bare op på bagsiden, sådan der, og hæfter sin ende. Man kan også brodere stinget, hvor man laver et lille mellemrum imellem stingene. Så man tager et sting, der ligesom er lidt for langt, og efterlader plads til, at der lige er et lille hul imellem. Og det er denne her variation af stinget, som officielt hedder bagsting. Det blev lidt skævt. Den sidste variation hedder priksting, og den laves ved, at man tager et langt hop på bagsiden, men kun et lille bitte sting på forsiden. Så ser de sådan her ud.
Og de forskellige typer har jeg forsøgt mig med forskellige tråde, så den første er der 6 tråde, så er der 3 tråde, og så er der 2 tråde amargarn. Husk at finde en nål, der passer til den størrelse, den tykkelse tråd, som du broderer med. Det at vi arbejder i de her cirkler, det gør også, at stinget bliver elastisk, hvilket er rigtig godt, hvis vi skal brodere på noget stof, som skal kunne give sig bagefter. Så hvis du skal arbejde på strikstoffer eller strik, så er bagstinget et rigtig snedigt sting. Nu har jeg broderet det på noget tyk strikstof her, og der kan man se, at når jeg trækker i det, så følger stingene meget godt med. Og heroppe, hvor jeg har broderet en række dobbelte forsting, så stopper den, så kan jeg ligesom ikke strække mere. Der er selvfølgelig en grænse for, hvor meget det kan strække, men noget kan det. En anden lidt sjov ting, når man kigger på bagsiden, det er, at hvis du har ramt rigtigt, man kan jo ikke se, hvor man stikker, men hvis man rammer rigtigt, så kan man se, at bagstingene faktisk bliver til splitsting på bagsiden. Og det, at man splitter stinget på denne her måde, det gør også, at man ligesom låser tråden fast, så det travler ligesom ikke. Det hæfter ligesom sig selv hele tiden for hvert enkelt sting. Og det kan vi jo godt lide. Så er man ikke ude i, at hvis man kommer til at trække i en tråd, så får man trukket i en lang række. Så trækker den kun i det ene lille sting. Det var, hvad der var at sige om bagstinget. Jeg håber, du får en masse sjov og ballade med at eksperimentere med det lille sting. Hvis du godt kunne tænke dig at følge med til hverdag, så kan du kigge med på min Instagram eller min Facebook. Og inde i min lille webshop, der kan du købe store lækre broderikits, eller hente små gratis kitguides, eller købe broderimaterialer af forskellige arter og redskaber. Links til det hele ligger nede i videobeskrivelsen. Indtil vi ses næste gang, rigtig god fornøjelse og rigtig god hygge.